Jamen, så sidder jeg herude i Dronningborg Bredning. Sådan i baggrunden, der kan man måske ane Randers. Det er byen, vi har herinde. Og gud, når hun løber ud her og breder sig ud. Der er navnet. Det er sådan et brakvandsområde, som jeg fisker geder i. Og når jeg er nede, så samler jeg også affald, men det er svært at tage de store ting med. Ind langs sivene, det driver med gudnåen ud og med strømmen ud, og også inden for byen. Alverden skidt og møg. Og så ligger det ind mellem sivene og ind i vigene. Der ligger en havereret gummibåd, der ligger bildæk og fælge og alverdens ting og sager. Og det er derfor, jeg har foreslået, at det er ikke noget, man kan tage op i det småbåd, vi har her, men fra kommunal side bruger. Forlænger lidt af fristen for dem, der ellers bliver vinterfyret, så et par mand kan komme herud, måske en uge eller to, fra en fladvunden pram, og så samle op mellem sivene. Det skal helst være efteråret, vinter, fordi når foråret har, så er der jo yngletid med fuglene, og så skal man ikke gå ind i sivene, og hvad hedder det, genere dem, og ødelægge og skræmme dem. Så det vil være en rigtig god ting, og det håber jeg, det bliver vedtaget.